Spørgsmålet er, om du er til højre og venstre humor. Ja, det synes jeg. Det er sjovt. Ja. Det er meget højaktuelt, kan man sige, også ja. På det politiske. Og jeg skal måske lige forklare noget her, Stig, ja. Nu. Og nu bliver det lidt svært, for jeg prøver at forklare det, så jeg også selv forstår det, ikke? Fordi når vi sidder her i fjernsynet nu, ja. Og vi taler sammen, ja. Så har vi sådan den her skærm lige foran os. Ja. Og der kan man jo se sig selv. Vi kan se os selv. Det specifikke er dog, at det skærmbillede, vi ser på nu, er spejlvendt i forhold til en selv. Så hvis jeg rækker med en højre arm ud nu, ja. Så skulle den meget gerne se ud som om, at det var i venstre side for seerne. Ja. Sådan som jeg har forstået. Det kan være lidt svært at orientere sig sådan rent retningsmæssigt, ikke? Ja. Og nu kommer vi så til det. Nu skal du med Venstres energiordfører, Lars Christian Lilleholt. Han blev interviewet til DR2, og så er spørgsmålet, om du er til... Venstremand kan ikke kende forskel på højre og venstre side af sit ansigtshumor. Og så skulle vi gerne have fået forbindelse til dig, Lars Christian Lilleholt. Du er miljøordfører for Venstre. Energiordfører. Radikale har været ude at rette en kritik af Venstres klimamål, og i dag siger så Verdensnaturfonden, det gør de gennem den her kampagne, vi har været inde på. Det mest perfekte er, uanset hvor meget han ændrer på de skide briller, så er de stadig skæve. Jeg vil hellere gerne se klippet igen. Og så skulle vi gerne have fået forbindelse til dig, Lars Christian Lilleholt. Du er miljøordfører for Venstre. Energiordfører. Radikale har været ude at rette en kritik af Venstres klimamål, og i dag siger, så Verdensnaturfonden, det gør de gennem den her kampagne, vi er inde på. Det aner mig, at du er til venstre højre humor. Ja, perfekt, Stig.